La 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 la. Islam for børn. La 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 la. Til Jannah vi vil gå. Subhanallah, hvor flot. Der er salam og evig fred, hvor alt er skabt Allah. Der flyder floder let af honning, mælk og sødt. Hvad end vi ønsker, det er deres alhamdulillah. I Jannah ingen sorg, kun smil og glædens ord. Vi møder engler store, slotter, ser profeterne. Væggene skinner klart af perler, sølv og guld. Huset bygget af rent, du er for dem, der trofast bad. Tæpper silkeblød, og døre åbnes selv. Vi hører Qur'an blive reciteret af stemme smuk og ren. Assalamu alaikum er det vi siger der. Vi møder familie, venner, mere så smukt er Jannahs land. Der er ingen uretfærdighed, kun retfærdighedens lys. Alle er glade, alle er tryg, så ingen frygt vi har. Vi ser Allah en dag, den største gave af alt. Ansigtet lyser, hjertet jubler, så smukt er Jannahs land. La ilaha illallah, alt tilhører Allah. Hvis vi gør godt og følger vores din, til Jannah vi vil gå. Til Jannah vi vil gå. Subhanallah, hvor flot. Hvis vi gør godt og elsker vores din, inshallah vi vil nå. Inshallah vi vil nå. Følg os og del med dine venner og familie. Vi ses snart. Ma salama.